som voksede og voksede. Og en dag, så var de så store, at de skulle begynde at gå i skole. Men det her, det er jo en helt særlig dag for alle jer børn, og jeg håber, I alle sammen om mange år kan fortælle om, hvordan det var den første skoledag. I kan fortælle om Michaels fine eventyr, I kan fortælle om de nye venner, I har fået, eller I kan fortælle om nogen, der utrygt afleverer fra her i dag. Så vil I også føle, at det er en skole, der ved, hvad de laver. Det er en skole, der ved, hvordan det er. Hvis du kommer til vandbygning og nok i dig selv, vil du komme på andre tanker. Her er nemlig helt specielt. Her er hygge og atmosfære. Her er voksne og børn. Her er rigtig kanon, der bager. Sammen tager vi os en tørn. Kender du en skole, der begynder ved Å? Ålholm skole, der er dejligt at gå. Der er massevis af ting, som vi kan lide. Men skolens store plus er sammenholdet indeni. Skoledagen kan vare længe. Det er ofte lidt sur. Her på Ålholm det let kan glemmes, når det hele går som smurt. Man kan klatre og spille fodbold. Ja, lidt leg skal der til. Frikvarteret er temmelig vigtigt, for der kan vi lave hvad vi vil. Bliv hvad vi vil. Kender du en skole, der begynder ved Å? Ålholm skole, der er dejligt at gå. Der er massevis af ting, som vi kan lide. Men skolens store plus er sammenholdet indeni. Her er liv, her er glæde dage, fra august til april. Her på skolen kan ingen klage. Alting tager vi med et smil. Vi har tema og feature uge og en stor markedsdag. Her er noget for alle sjæle. Kreativitet er ingen sag. For sådan nogen som os. Kender du en skole, der begynder ved Å? Ålholm skole, der er dejligt at gå. Der er massevis af ting, som vi kan lide. Men skolens store plus er sammenholdet indeni. Skoledagen kan vare længe, og det er ofte lidt sur. Her på Ålholm det let kan glemmes, når det hele går som smurt. Man kan klatre og spille fodbold. Ja, lidt leg skal der til. Frikvarteret er temmelig vigtigt, for der kan vi lave hvad vi vil. Bliv hvad vi vil. Kender du en skole, der begynder ved Å? Ålholm skole, der er dejligt at gå. Der er massevis af ting, som vi kan lide. Men skolens store plus er sammenholdet indeni. Her er liv,
feature uge og en stor markedsdag. Her er noget for alles sjæle. Kreativitet er ikke en sag. For sådan nogen som